Hej alle sammen, mit navn er Thomas Tølle Nielsen, og jeg er blandt de 10 semifinalister, der skal være med til Danish DJ Battle 2013. I kan opleve mig på Crazy Daisy på lørdag den 23. marts. Jeg har været DJ siden jeg var 13 år, og har blandt andet vundet de her 2 fantastiske priser her. Jeg har hørt af ham der Krille, han har vundet Danish DJ Battle 2 år i træk. Det vil jeg meget gerne sætte en stopper for. Når jeg ikke er DJ, så er jeg kok. Så jeg kan rigtig godt lide at være lidt impulsiv og finde på sjove ting. Men til gengæld kan jeg også godt lide at sætte ild i alle mulige ting. Ligeså vel som jeg gerne vil sætte ild i din dansesko på lørdag den 23. marts i Crazy Daisy. Vi skal også sætte ild i det her. Vi har en gryde, vi har lidt væske, og vi har et gasplus. Jeg håber I kommer og støtter mig på lørdag den 23. marts. Der bliver kamp til stregen, og jeg vil gerne stå i finalen til Danish DJ Awards den 31. marts i Ballerup Super Arena. Så kom og støt dig. Det bliver ikke kedeligt, der bliver gang i den. Vi ses! Hej!